Morten og Peter, holder vi danskere ikke altid lidt med svenskerne? Jo, det er ikke kan løs. Svenskerne, det har også en kæmpe stor en hovedprofil i Sverige. Han hedder Sartre Ibram Lossevits. Han tager lege med dem. Okay, men vinder Sverige? Det er ikke noget at have flot. Altså, Sartre og så Elementer, de to scorer for Sverige. Hvem tror du scorer? Spil med på unibet.dk.